Siden levede en kejser, som holdt sig uhyre meget af smykkeklæder, og han gav alle sine penge for at blive smykket. Åh, min tøj er det smukkeste i verden. Ja, super smuk. Ja, det er rigtigt. Ja, men jeg vil have flere. Hvad? Du har flere tusind tøjer. Ja, det er rigtigt. Ja, men jeg vil have flere millioner. Kejseren har et problem, det er klart. En dag kom to bedragere. De sagde, at de var vævere. God dag, kejser. Vi er vævere, og vi forstår at væve det dejligste tøj, man kunne tænke sig. Ikke alene farven og mønstre var noget smuk, men klæder, som blev syet af tøjet, havde den forunderlige egenskab, at de blev usynlige for et par mennesker, som ikke døde i sit embede, eller også var utilladeligt dumme. Nu, det er dejligt. Da har den på, kunne jeg komme efter. Hvilke mængde mit rige? Det er ikke typ til en bedre det jeg har. Jeg kan kende det kløe for det dumme. Ja, det tøj må straks vejves til mig. Ja, selvfølgelig. Det vil være 9000 kroner. Kejseren gav dem mange penge for handen, for at de skulle begynde deres arbejde. De begynder at sy, men det synes, at de har ingen materiel på handen. De arbejder hele natten. Nu går kejseren og kigger på hans tøj, som de to bedragere har lavet. Men han kan ikke se noget tøj. Måske er han dum. Det er dejligt. Det er super flot. Er jeg dum, fordi jeg kan ikke se det? For helvede, nej. Jeg ved, hvad jeg vil gøre. Jeg vil sende min gamle, ærlige minister hen til vejverne. Han kan bedste se. Forledes tøjet tager sig ud. For han har evner, og ingen passer sig en bedre, bedre end han. Nu går ministeren og kigger på tøjet. Jeg kommer til at kigge på tøjet. Ja, er det ikke det smukkeste, som du har set? Ja. Se skiltet. Det funkler. Kun Chloe kan se det fantastiske tøj. Ja, og jeg er ikke dum. Hvorfor kan jeg ikke se dem? Jeg er ikke dum. Nu skal vi gå, vi skal arbejde. Den stakkels minister. Nu tænker han, at han er dum. Men han vil selvfølgelig ikke se kejseren. Ja, jeg er virkelig spændt, når klæderne er slut. Mm-hmm. Ja, dem kan vi se, hvem er dum og hvem er klog. Ja, det er vigtigt. Ah, minister! Var det klæderne ikke det smukkeste i det verden? Ja, det var meget smukt. Jeg vil, at du siger alle personer i landet, at jeg vil sine mine klæder, når det er slut. Skal gå. Når alle indbyggerne har hørt om klæderne, var de stresset om, at de ikke kan se dem. Jeg tror, jeg vil se dem. Hvad? Jeg er dummere min hund? Ja. Du er dummere mig, og derfor er du dummere din hund. Hvad? Nu er dagen, som alle havde ventet efter, kommet. I dag kan vi få at se kejserens nye klæder. Har du mine klæder? Hvad er de? Det her, kejsere. Kan du ikke se dem? Måske kan man ikke se dem. Nej, jeg griner bare. Her, nu skal vi fejre dem. Ja, selvfølgelig. Nu klæder kejseren sig i klæderne, men han ved ikke, at han er nøgen. Han har ingen tøj på.
Er því ekki fantastisk? Já, fantastisk. Riktig fantastisk. Nú skal alle indbyggere sige mine nye klæde. Det er dejligt klæde. Men han har ingen tøj på. Shhh, alle tænker vi er dumme. Nej, det er rigtigt. Han er nøgen. Nej, nej, nej. Du har lært mig. For fanden.